Nå, alle drenge og piger. Jeg kan se, Lars er her ikke i dag. Skal vi kalde på ham? Ja! Så kalder vi på ham, så tæller jeg til 3. 1, 2, 3. Lars! Nej, det er slet ikke højt nok, det der. Nu prøver vi lige igen. Der skal I råbe meget højere. Nå, er I klar? 1, 2, 3. Lars! Nej, det var slet ikke højt nok. Nu prøver vi lige sidste gang. Og så trækker I hver helt ind. Og så råber I alt, hvad I overhovedet kan. Ikke også? Er I klar? 1, 2, 3. Lars! Ja!